Welcome to our channel. In the last episode we visit Cinque Terre that contains 5 small cities at the Mediterranean. This episode we leave the Mediterranean and drive back up to the Dolomites. We track the route called Stradella della 52 Galleria. I hope that is pronounced okay. The route is built during First World War and contains 52 tunnels. We only did until 32. The tunnel 32 was blocked by snow. We was a little bit in doubt if we were allowed to drive up to the track with our car and caravan, and was discussing with an Italian couple in their autocamper if it was possible to go up there. I don't know. We are going. Masser af skilt der, jeg ikke ved, hvad det betyder. Derhenne. Jeg synes, alle de der røde nogen med hvide et eller andet. Rumtegn. Det betyder, at man ikke må køre op, gør det ikke det? Jeg ved det ikke helt. Hvad står det heroppe? In case of toge. Hvad siger den næste så? Det koster noget at parkere eller hvad? Ja, det kommer nok til at gøre. Men altså, så må de også forvente, at der er biler heroppe. 6 år for det til timer. Det kan også vente, hvis det går ikke. Ja. Bjørnemule. Ja. Her kan man sagtens køre. Sagtens, det så bare lidt... Ja. Det er jo ikke fordi, jeg var så bange for det der, og om vi kunne køre op. Det var mere det der med, hvad er det, vi kommer. Der står også P derovre. Jeg kan så ikke se, om vi kører ind i en tunnel. Der står 2,80 meter, det kan det sagtens. Det var så vinbaren, den der lå. Hvad de har tænkt sig. Der skal vi i hvert fald ikke ned. Her må du ikke holde. Nu må vi lige undersøge det. Nå, okay, det så bare lidt vildt ud. Ja, jeg tænkte bare, den forsvandt bare fuldstændig. Jeg tænkte bare, det ser bare for vildt ud. Jeg må håbe, at den er 9%. 9%. Jeg har jo taget en 16 et eller andet sted. Det er 8% opad der, hvor... Hvad skete der nu? The gravel road to the parking lot was dropping 9%, and we were a little bit afraid that we were not able to climb back up to the road. Jeg prøver bare lige at gøre sådan her, så ser vi, om vi kan få den ret op igen. Kan vi ikke? Så. Det er en fin plads. Så var den tilbage igen. Det er nok fordi, det blev for vildt. Som I jo nok kan se, så har vi forladt Middelhavet og Ligurien og kørt op i Dolomitterne til Strada della 52 Galleria, som er en gammel forsyningsvej fra militæret har brugt fra 1. verdenskrig. Og der skulle være 52 tunneler, og den skal vi gå i morgen. Så vi er lige ankommet heroppe i 1200 meters højde,
holder derovre. Der er en rigtig fin parkeringsplads her, og det koster 6 euro at holde her en nat. Men automaten er i stykker, så vi kan desværre ikke betale. Det var vel nok ærgerligt. Vi blev nedstemt af fruen, så jeg måtte flytte parkeringsplads. Hvad siger du? Siger jeg blev nedstemt af fruen, så jeg har måttet flytte min parkeringsplads til herover, for hun mener, at der er en bedre udsigt end der, hvor vi holdt før, og det tror jeg da faktisk måske, hun har ret i. Jeg vil gerne have beskrift. Det kan du ikke få. At night we had the most beautiful view to a million stars. Next morning we prepared for the track, not really knowing what we were getting into. Du er flot. Du er så flot. Ja, det er du ikke, siger han. Du er en klog, nu kommer jeg og forstyrrer min morgenmad, og det klør mig lidt på ryggen. Ja. På det, du sagde. Men det er også næsten lige det her. Nej, det er det ikke. 7-8% stigning er jo ingenting. Mere. Tror du det? Skal vi hente bilen, så vi kan se, hvor meget det stiger? Gør det bare. Jeg sætter den ned og venter. In this tunnel we got the first warning of what we would meet a little bit later and a little bit higher up, but we didn't see it as a threat to our trip. The track is about 12 kilometers long and weighs around 600 meters. Ja, står på en alpetop. Nej, men vi er på vej derop. Hvad? Nej, men vi er på vej derop. Ja. På en dolomittop. På en dolomittop. At the bottom of the track there was a sign telling us that the route was closed due to snow, but we didn't believe that sign. Ja, det kommer ikke på den her. Der er spor op over. Skal i hvert fald have en hånd med. Hovedet. Er det glat?
glat. Ja, det er den. Sådan. Det kunne vi jo sagtens. Det var ingen problem. Så sluttede turen for i dag. Vi har gået dernede på den fine lille sti. Hele vejen op. Og herop på bjerget. Jeg stod godt nok dernede på en seddel, at den var lukket på grund af sne. Men det troede vi selvfølgelig ikke på. En lille smule sne kan jo ikke forhindre nogen i at komme frem, men jeg har så besluttet os for, at vi vil ikke klatre på det her, fordi det er alligevel lidt farligt. Jeg kan godt nok se, at der er nogen, der har gået op her og hen der. Så man kan måske godt, men vi gider nok ikke. En fin lille gåtur heroppe i bjergene. 1800 meter over havets overflade. Lidt tynd luft måske, men vi klarer den. Jeg filmer dig, hvis du falder ned. Er dine sko glatte? Jeg vil ikke gå ud til kanten. Hvis du skal falde, så skal du falde i en tunnel. Faktisk nemmest derovre, hvor sneen var en lille smule blød. Det er det. Kæmpe flot. Alle deres idéer om, at det var vildt sejt at køre det op i deres autocamper, de forsvandt, og de jo ræste op med vores campingvogn bagefter. Ja, ja. Og alt deres... Men nu gjorde de også ind i tunnel nummer 32 og kravler over sneen. Det siger sådan nogle tøser. Typisk skandinaver, de kan ikke en skid. Ja. Det hele er med at finde ud af, hvad vej man skal, og inden der er mørkt. Det er det. The size of the car on the parking lot illustrates how high we walked up. There's no doubt in our mind that the 52 tunnel track is the best track we have ever done. If you ever get the chance to do it, you shouldn't miss out on it.